Du tegner nogle ting, og så er det, jeg skal prøve at gætte, hvad det er. Jeps. Men jeg har kun 50 sekunder til at starte med. Men hver gang jeg gætter et rigtigt spørgsmål, så er det, at jeg kun har 40 sekunder. Og det gør det helt nu. Okay. Så vi starter nu. Det er godt. Hej nu. Jeg starter med sådan en. Mm-hmm. Og så starter jeg med sådan. Er det svært? Okay. Men det bliver nemmere. Okay. Det er nok også fordi, at du ikke engang har sat noget sammen. Du har kun sat det der sammen. Det er jo det. Ja, jeg bliver nok nødt til lige at gøre sådan der. Det ligner en giraf med fugleben. Og måske... Jeg tror ikke, det er noget, der findes ægte. Hvad? Er det noget, der ikke findes overhovedet? Ja, det findes da. Kan du ikke se det nu? Du har sagt det. Nå, giraf. Ja. Big lips. Hvad ser du? Store læber. Store læber, og den skal også lige have nogle pletter, ikke? Pletter, Så det var første ting. pletter og pletter. Jeg fik den rigtigt. Nu har jeg kun 40 sekunder. Skal vi lige vise til kameraet, hvad det var? Det var en giraf. Ja. Så den har jeg rigtigt. Men nu har jeg kun 40 sekunder til at gætte. Okay. Er du klar? Ja, det er jeg. tager lige en anden tus. Yes. Har lige 3, 2, 1, nu. Ja. Hop. Nå, hvad skal vi... nu ved jeg det. Er du klar? Ja. Hvad er det? Det ved jeg ikke. Jamen, det er da så nemt. Du ved det stadigvæk ikke? Nej. Er det en væg? Det var du faktisk god til, ja. En væg? Ja, jeg har godt nok tegnet den med rødt. Men Så det var en væg. ja, så den ligger her og, Jeg tror, jeg fik det og på puster, vandet. ja, den puster luft deroppe, ikke også? Og jeg synes også på den her, der plejer at Jeg være, tænkte faktisk lidt væg, men sådan... Nej, det kan ikke være en væg. der plejer at være sådan en lille fugl, der står Ja, der er på mange ryggen. gange fugle derude. Skal vi lige vise den til kamera? Den er rigtig. Sådan, blev. Men nu har jeg kun et halvt minut. Ja, så skal vi 30 sekunder. Ja, så vil jeg lige skifte blyant, ikke? Eller tus. Nå, hvad skal... Nu ved jeg det. Er du klar? 3, Ja. 2, 1, nu. Ja. Og ja, nu bliver det vildt. Er det en person? Det er jo lige det. Skal jeg gætte, hvem det er? Er det mig? Kunne det være? Er det bøssen? Hov. Det er en, som slet ikke kan være her med fødderne. Er det mig? Ja, det synes jeg godt, det kunne være. Fordi at... en mave. Ja. Så det var mig? Men vi bliver ikke helt færdige. Ja. Du lover altid sådan nogen her. Det er der på alle de billeder, som jeg ved. Det er... Men så det der. Den gættede du også Nu hurtigt. har jeg 20 sekunder. Nå, så skal jeg lige være hurtig. Ja. 1, 2, 3 nu. Er det en ged? Hunden? Kanin? Er det en hund? Det er en lille hund, ja. Det gik stærkt. Jeg klarede den i hvert fald. Jeps. Jeg sagde det var 3 gange. Så må du gerne... Første gang var der seriøst sådan 2 sekunder tilbage. Ja. Så må du gerne slukke for udsendelsen. Nå, Vi så er siger vi tak. færdige.
Vi ses.